Den 3. januar ble den store kortbølgesenderen i Fredrikstad åpnet, og med 100 kilowatt i antennen når Norges stemme lenger enn nogensinde før. Ved den høytidelige åpningen uttalte Hans Majestet Kongen blant annet: Og favne endnu videre enn våre ordinære stasjoner, i det den i første række har til hensigt at nå frem til de af våre landsmænd, som befinder sig på land eller på sjø, langt uden for vort lands grænser. Vi vil med den samme denne station nå frem til våre søfolk i udenrigsfart, til våre valgfangere på feltet, til våre fangstfolk og til nordmænd med fast bopæl uden for vort lands grænser. Og takket være denne station vil vi være i stand til at knytte endnu fastere det bånd, som altid vil eksistere imellem landsmænd ude i den vide verden og os herhjemme. Jeg vil benytte denne anledning til at sende vores søfolk ude, vores valgfangere, vores fangstfolk og vores landsmænd bosat uden for Norge en virkelig hilsen fra hjemlandet, og samtidig rette en varm tak til dem alle for den indsats, de yder til bedste for landet og til hæder for vort flag.